Det her er et screencast til vores kropslige studieprodukt, lavet af Maria, Sissel, Karina og Nikolaj. Første del af screencastet er boldbasis. Vores boldspil er en udvikling af Hugo-bold, men med roller. De elementer, vi har valgt at lagt vægt på i vores boldspil, er det sociale i forhold til samarbejde, det taktiske og det tekniske i forhold til modtagelse og aflevering af bolde, og det psykiske i forhold til ens rolle. Vores boldspil er konstrueret ud fra spilhjulet, som tager udgangspunkt i progressionen i alle klassetrin. Vores boldspil tager også udgangspunkt i fællesmål. Fællesmålene for 1. til 3. klasse er: eleven kan modtage og aflevere boldtyper, eleven kan spille bold med få regler, eleven har viden om enkelte regler i spil med bold, eleven kan respektere regler og aftaler for idrætsaktiviteter. Fællesmålene for 4. til 6. klasse er: eleven har viden om regler i boldspil, eleven har viden om roller i idrætsaktiviteter, eleven kan handle i overensstemmelse med fair play. De sidste fællesmål er fra 7. til 9. klasse, og det er: eleven kan samarbejde i idrætsaktiviteter, eleven har viden om regler og taktiske muligheder i boldspil. Og her kan man se, hvordan Sissel laver et retningsskift. Hun kalder på bolden, hun modtager bolden, hun afleverer den og laver et temposkift. Her kan vi se, at Maria får en aflevering, afleverer bolden videre til Karina, og Karina afleverer den tilbage til Maria, og Maria afleverer den til Magnus. En lang aflevering. Her kan vi se, at Maria afleverer bolden, afleverer den videre til Karina. Karina bliver så prikket af Sissel, som gør, at de mister bolden. Her gør Sissel sig spilbar og modtager bolden. Derefter spiller hun videre til Nikolaj. Nikolaj han laver nogle temposkift og nogle retningsskift, modtager bolden og scorer på mål. Den næste video demonstrerer, hvad jeg har været optaget af at lære lige nu. Jeg har været optaget af at lære at skubbe til mine egne grænser i forhold til boldspil. Jeg vil gerne være mere aggressiv og fokusere på retningsskiften, også at modtage og aflevere bolde. Her vil vi vise Karinas fremgang i forhold til boldspillet. Her kan man se, at Sissel får bolden, afleverer den videre, Karina modtager den, laver et retningsskift, afleverer den og laver et retningsskift igen. Og her ser vi Nikolaj aflevere bolden. Han modtager den igen, afleverer den videre til Sissel og laver et temposkift. Nu vil vi gerne komme ind på vores positive og negative tanker omkring vores selvudviklede boldspil. De positive ting ved boldspillet er, at boldspillet er et sjovt og anderledes spil for eleverne. Derudover er der roller med, som er med til at udvikle deres boldbasisfærdigheder. Desuden styrker boldspillet også samarbejdet i klassen og styrker det sociale fællesskab, som man kan have i klassen. Noget af det mere negative ved spillet er, at det kan være svært for familierne at modtage en rolle, især hvis man er lidt usikker. De boldstærke kommer mere i fokus, og det vil vi prøve at ændre ved rollerne. Nu vil vi gerne uddybe de forskellige spiljusteringer, så de passer til de forskellige klassetrin. Spillet fra 1. til klasse er lidt anderledes end de andre spil, i det der ikke er et fast mål eller nogen målmand. Dem, der er målholdere, de har en hula-hop-ring, og det er så der skal scores på. Der er også kun 3 forskellige slags roller. Man kan være en målholder, en angriber eller en spiller. De justeringer, vi har lavet fra 4. til 6. klasse, er, at der kommer rigtige håndboldmål på, hvor man har en målmand, og man har en prikker, og man har en angriber og 7 erobrer. Hvor efter det gælder at score på hver andens mål. Den videre udvikling for 7. til 9. klasse er, at der kommer en playmaker og en holdkaptajn. Målet med det er at gøre spillet mere socialt. Det her er anden del af vores screencast, kropsbasis, akrobatik og basis i dans og udtryk. Vores dans er blevet udarbejdet ud fra Labans BEST-koncept, som består af body, effort, space og shape.
Det næste vi vil vise i vores kropsbasisdel er vores akrobatik og springudførelse, som bliver udført i takt til musikken. Nu vil vi gerne demonstrere nogle modtagninger af hovedstand. I den her del af screencasten tager vi udgangspunkt i atletik. De discipliner vi kommer ud for er sprint, hækkeløb, længdespring, kuglestød og spydkast. Det første vi vil vise er Nikolajs sprint. Formålet med denne video er at vise afsættet, hvor jeg kun løber 60 meter og uden klaptræ. Først prøver vi at se videoen i fuld længde. Her kan vi se, at udøverens ben, det forreste er 90 grader, og det andet er 120 grader. Ved afsættet her er det vigtigt, at det bagerste ben har en relativ muskellængde på 100-120% for at få den maksimale acceleration. Accelerationen bliver ikke det bedste, da jeg kommer til at tage for store skridt og kommer for tidligt i topfarten. Det er noget, jeg skal arbejde med i fremtiden. Det næste vi vil vise er Nikolajs længdespring. Og her får vi den i fulde video, hvor man kan se lange, store skridt for at få maksimal topfart. Her får vi så afsættet, hvor man kan se, at armene bliver slået tilbage, fødderne frem, for at få maksimal længde. Det næste vi skal se er Nikolajs spydkast. Og her ser vi den fulde længde. Og her prøver vi at se det i slow motion, hvor jeg er i gang med at tage spydet tilbage. Jeg får ikke helt strakt armen, som man skal, for at få maksimal kraft. Og det er noget, man burde øve sig på. Og her vil vi så vise et klip med Maria, som udfører sprint. For at opnå det bedst mulige afsæt, prøver jeg at have 90 grader i vinkel i det forreste ben og 120 i det bagerste. I det jeg sætter af, gør jeg et hak i bevægelsen, hvilket gør, at jeg ikke får det bedste afsæt og en god acceleration.
Og her vil Maria vise et længdespring. De 3 sidste skridt i løbet forsøges at gøre kort. Armene føres så vidt muligt tilbage i det, jeg springer, for at få den bedste kraft. Og her vil Maria vise et kuglestød. Det, der fremadrettet kan arbejdes med, er hinketeknikken for at få bedre kraft i stødet af kuglen. Vi viser nu Karinas hækkeløb. I videoen ses der, at jeg skifter ben under hækkeløbet. Det kan skyldes, at der er for langt mellem hækkene, og jeg kommer til at tage 5 skridt i stedet for de korrekte 4, hvilket gør, at jeg bliver nødt til at skifte ben. Det vi vil vise er Karinas længdespring. I længdespringet ses det, at jeg ikke får brugt armene korrekt, hvilket gør, at jeg kan komme ud i det oprindelige kip på grund af den manglende energi. Vi vil nu vise Karinas kuglestød. Det man kan se i videoen er, at jeg ikke får den korrekte vinkel på, når jeg skal til at støde min kugle, hvilket går ud over længden. Her ses Sissels hækkeløb, hvor hun har det ene ben strakt og det andet ben bøjet, og hun hopper over hækkene. Og tilløbet, det fungerer fint i de sidste 2 hække, men i midten og i begyndelsen, der er det ikke så godt. Her skal vi se Sissels længdespring. I filmen kan man se, at afsættet er med kraft i, og landingen ser fin ud med arme forover og samlede ben. Selve hængeteknikken med arme bagover og brystet skubbet frem mangler lidt. Her viser Sissel sit kuglestød. Udgangsstillingen er med vægten på højre ben og ryggen bøjet forover. Armen skulle have peget nedad mod underlaget, og tyngdepunktet ændres, i det man laver hænket og kastet stødes afsted.